Hvordan synes det? Hvordan var stemningen i dag? Ja, det er tryk, som de formår at ligge på dommer og modstander her. Det er i hvert fald et tryk, som ikke formår at ligge hjemme. En god stemning omkring kampen. Masser af larm, men jeg synes egentlig også, at vi leverer en god kamp langt ind ad vejen. Enormt ærgerlig nu over, at vi ikke er gået videre. Og sige, de 10 minutter i Helsinge, hvor vi taber en periode 8-1, de bliver dyrende. Ja. Hvad er masser ude i dag? Ja, det er selvfølgelig dyrt for os, fordi vi mangler en forsvarsspiller og en angrebsspiller ude med, og så Jeppe er også ude, som har dækket for Mads og gjort det rigtig fint i en lang periode. Men det er rigtig dyrt for os at mangle Mads i dag. Vi kommer til at mangle nogle kræfter og nogle ressourcer. Ja. Hvad med næste? Hvad er det onsdag, der er næste kamp allerede? Ja, vi skal til Aalborg allerede onsdag, så der må vi sådan se, om vi bliver friske til igen. Tak.